Hej, Nicolas. Hej. Hej. Jeg sidder lige og læser. Ja, ja. Hvad så, Pelle? Jamen, jeg tænker bare, torsdag, Smilets By. Jeg har hørt, der sker noget temmelig cray. Hvad, er du klar? Jeg er så klar, for jeg elsker nemlig quizzer. Hvad er det præcis, der sker? Det, der sker, det er, at Northside, de holder en quiz i Stakladen i Aarhus, og de har spurgt om, du? Mig? Og jeg vil være værter på, på det her lille arrangement, som helt sikkert bliver sjovt. Så hvis du, kære oceanere, godt kan lide fadøl, quiz og måske en lille torsdagsfest med Northside Festival, så skal du kigge forbi Stakladen, og så bliver det yber luksus. Vi ses! Ja.